Velkommen til Medgangs podcast. Mit navn det er Kim Boye, og jeg er så heldig at få lov til at tage dig med på en spændende udviklingsrejse i dagens episode. Mit liv det har lært mig én grundlæggende ting. Vi formes ikke af vores tanker, eller vores følelser, eller fortid, men af hvordan vi forstår dem. Jeg har brugt et langt liv på at bryde mønstre, udfordre mig selv og hjælpe andre med at vokse. Og den rejse, den fortsætter lige her. Medgang det er et fællesskab og en bevægelse. En tro på, at vi kan skabe meningsfulde, autentiske og stærke liv sammen. At fællesskab det forvandler os. At de rigtige værktøjer, de gør os modige. Og udvikling, det er noget, vi deler. I den her podcast, der taler jeg med mennesker, der inspirerer, udfordrer og åbner nye perspektiver for både fysisk og psykisk, spirituel og samfundsmæssig udvikling. Mennesker, der på hver deres måde viser veje til et stærkere mindset og et langt mere bevidst liv. Medgang, det er modgangs modgift. Det er motivation, det er transformation, og jeg glæder mig til at tage på den rejse sammen med dig. Velkommen. Det her, det er Medgang. I studiet i dag, der har vi Birgitte Nymann, som er en ekstremt spændende kvinde, som har lavet en masse forskellige ting. Fysisk træner gennem mange år, så du må jo have fingeren på pulsen på, hvad er det, at vi mennesker har brug for. Så har du faktisk også skrevet en bog om faste, og den skal vi også ind på. Men fortæl lidt om, hvem er du, og hvad laver du? Jamen, jeg lever af at hjælpe især kvinder med at opnå det, de gerne vil i forhold til deres krop og deres fysik. Så det handler om alt fra kost til træning, til søvn, til stress, til deres fordøjelse, til at forstå, hvordan vaner er sat sammen. Jeg er uddannet i idræt på universitetet, så mit udgangspunkt var jo alt det fysiske. Jeg var aerobic-instruktør i gamle dage, og fitnessinstruktør og bodybike-instruktør, hvad det nu hed alt sammen. Så mit udgangspunkt var det fysiske. Men jeg kunne godt ret hurtigt se, at jeg blev nødt til at kunne noget mere, hvis jeg gerne ville hjælpe folk med at komme i bedre form. Så har jeg taget flere uddannelser og kurser, og allervigtigst fået en masse erfaring, bare ved at kaste mig ud i og forsøge at hjælpe folk. Så jeg laver simpelthen ikke andet. Jeg har aldrig haft et rigtigt arbejde, kan man sige, for den måde. Tillykke med det. Ja, tak. Så hvad skal du være, når du bliver stor? Så skal jeg være ligesom dig, tror jeg. Så skal jeg være den mentale kriger. Det må man sige. Det er du jo allerede på rigtig mange områder. Ja, det er rigtigt. Det havde jeg jo helt misforstået, da jeg startede. Der troede jeg, det vigtigste var at vide virkelig alt videnskabelig dokumentation om, hvordan iltoptagelsen den lige blev trænet bedst, eller hvordan man trænede musklerne op til at finde ud af, at den viden bruger jeg 1-2-3% af tiden, jeg arbejder med folk. Altså al den viden, jeg har om alt det fysiske. Resten handler jo om at forstå, hvorfor kan jeg sidde i dag og sige, fra i morgen, der gør jeg det her, der lader jeg være at spise sukker, eller jeg går i gang med at træne, eller jeg går tidligere i seng, eller jeg bruger ikke min telefon så meget. Det kan jeg sige, jeg vil fra i morgen. Altså ikke i dag jo vel, for jeg skal lige blive færdig med det. Jeg siger det fra i morgen, og så i morgen kan jeg godt lade være med det alligevel. Så hvad er det, der gør, at vi kan sætte os for, at vi godt vil gøre noget, som vi jo gør, fordi vi gerne vil have det bedre, og så kan vi lade være med at gøre det. Det synes jeg jo er helt vildt interessant. Så det er jo meget af det, jeg arbejder med. Hvorfor vil vi noget, vi ikke gør? Og hvorfor gør vi så det? Hvorfor vi sætter os det for? Ja, lad mig høre. Altså, det er jo fordi, vi er et sted, hvor vi ikke bryder os om at være, kan man sige. Vi står et sted og mangler måske energi, eller vi har ondt i vores knæ. Altså, jeg tror jo, vi rent instinktivt godt kan mærke, at der er noget, der er bedre for os, end at drikke en masse kaffe, og drikke en masse cola, og spise en masse sukker, og spise en masse af alt det skodmad, der findes i verden i dag, og bevæge os for lidt, og fylde hovedet med alt muligt skrammel, som vi fylder ind. Vi kan godt instinktivt mærke det, men vi er jo så blevet så afhængige af det. Så sidder vi i dag og tænker, jeg har det ikke særlig godt, jeg vil gerne et nyt sted hen. Men det er først fra i morgen. Altså det er mig i fremtiden kan jo alt. Mig lige nu kan ikke, men mig i fremtiden kan godt. Så vi vil gerne et nyt sted hen. Altså hvis jeg spørger alle mennesker i verden, nu det er jo en påstand, for jeg har jo ikke lavet det her eksperiment. Hvis jeg spørger alle mennesker i verden, vil du gerne være i god form og være slank? Altså, du skal ikke tænke over, om du skal gøre noget for det. Du skal bare sige, vil du det, så vil alle jo det. Altså, alle tykke vil jo gerne være slanke. Selvfølgelig vil man det. Man er meget mere fri i kroppen. Det er ikke noget at gøre med udseende. Det er jo bare noget at gøre med, at man har mere frihed i kroppen. Instinktivt vil vi gerne være slanke. Jeg siger ikke tynde, bare slanke. Instinktivt vil vi gerne være i god form. Men de fleste af os vil ikke gøre det, der skal til. Og hvorfor vil vi ikke det? Fordi det kræver jo, at vi skal gøre en indsats. Og i vores basishjerne er jo... Basishjerne? Har vi noget, der hedder det? Nå. I dag har vi. Ja, i dag har vi en basishjerne. Grundlæggende inde i os, der er vi jo skabt til bare at overleve. Altså ikke at leve, men at overleve. Så vores hjerne er der for at sige, hvordan kan du få mest muligt mad, så du kan overleve længst muligt? Hvordan kan du bevæge dig mindst muligt? Beskytte dig mest muligt?
med mindst mulig energiforbrug. Fordi i morgen kommer der en fare, du skal tage dig af. Ikke? Så vi er skabt til at overleve. Så når nu du siger, at vi er skabt til at overleve, så sidder jeg her, jeg er blevet lidt småfed, og jeg kan mærke, at jeg har egentlig bare for at overleve. Sofaen, den er super god, og jeg har lyst til den cola. Hvorfor i alverden skulle jeg så kaste mig ud i at komme i god form og slanke mig? Når nu kroppen er indbygget sådan, at jeg skal beskytte mig selv. Det skal du heller ikke. Man må da gøre lige, hvad man vil. Så jeg er i princippet fuldstændig ligeglad, hvad folk gør. Men jeg er ikke ligeglad med, om jeg kan hjælpe dem, der gerne vil noget andet. Vi kan jo få mad på bordet, og holde fjenderne fra døren, og få tag over hovedet, og få tøj på kroppen. Eller holde varmen, kan vi gøre siddende fra vores sofa, eller siddende ved en skærm. Ikke? Man diskuterede jo ikke, når man var urmand og urkvinde, om man gad at gå ud og finde noget mad, eller om man gad at rejse sig, eller om man gad at holde fjenderne fra døren, eller man gjorde det jo bare. Fordi det var nødvendigt for overlevelse. Men i dag, så behøver vi jo stort set ikke at gøre noget. Nej. Og det kan vores krop ikke tåle. Vores krop har jo ikke fulgt med den udvikling, vi har skabt, men vores hjerner har skabt en verden, hvor altså, vi kan jo tage din telefon lige nu, og så gå på en eller anden app og bestille noget mad, og så kan det komme. Vi behøver overhovedet ikke at flytte os. Det kunne jo ikke lade sig gøre tidligere. Nej. Der var det vilkåret for at kunne få noget mad, ikke? Eller for at kunne holde varmen. Så den dovne hjerne fik jo ikke så meget plads, kan man sige. Men det gør den jo i dag. Jeg synes jo i virkeligheden, at mange af de mennesker, som træffer beslutninger om, at prøv at høre, det gider jeg ikke, har i virkeligheden ikke set på konsekvenserne. Altså, fordi jeg tror jo virkelig på, at vi er dovne. Altså, det er vi. Jeg er også doven. Altså, så jeg er nødt til at skanse en fremtid op, jeg ikke gider være i. Fordi jeg ved jo godt, hvis jeg forbliver doven og bliver ved med at lytte til min dovne hjerne, så bliver jeg fed. Altså, og så bliver jeg doven, og så får jeg rigtig, rigtig ondt. Og jeg tror bare, der er rigtig mange mennesker, som ikke har set på det billede. Det er klart. Ja. Klart. Men det, der jo sker, det er jo, at når vi så er syge, når vi har skaden, så vil vi gerne gøre noget, ikke? Hvor det er rigtig svært at få os til at gøre det. Vi synes sådan uden grund lige nu. Og der er mange, der jo endda synes, eller er stolte af, at de ikke gider at gøre noget. Eller er stolte af, at de er tykke, ikke? Jeg er i princippet fuldstændig ligeglad. Jeg vil bare sige, jeg tror ikke på, at det kommer fra hjertet af. Nej. Jeg tror, vi instinktivt gerne vil være de to steder, men jeg forstår der om noget, hvorfor det er så pokker svært. Ja. Altså, den her verden, den er fyldt med mad, fyldt med fristelser. Så det er en enorm svær øvelse. Og lade være at spise for meget, fordi det er vi skabt. Altså, hjernen vi vil hele tiden gerne lige spise lidt for meget, og vi vil gerne bevæge os lidt for lidt, ikke? Ja. Så det er svært. Ja. Enormt svært at tage det der skridt, men vi ved det godt. Altså, jeg sidder jo, når vi snakker lidt om alt det her mad, så sidder jeg også og snakker om, men selvfølgelig er det svært, fordi at der ligger jo en dyb afhængighed i mange af de ting, vi snakker om. Altså, vi snakker om få afhængigheder som alkohol og stoffer, og så er der de der afhængigheder, som vi ikke snakker om. Mad, sukker, alle de her ting, som i virkeligheden er lige så svære at komme ud af, men du får ikke nogen hjælp. Ja. Så selvfølgelig er det svært at komme derover. Derfor så tænker jeg også, at nu skrev du en bog om faste, og så sent som i dag var der en, der rev den i vejret og sige, Kim, har du læst den her? Den er super god. Hvor jeg så kunne sige, jeg skal sjovt nok ud og have en med i podcasten i dag. Ikke? Altså, og fasten er jo et sindssygt middel til at komme tilbage i sin krop, og faktisk komme af med alle de her sådan, abstinenser. Ja, i høj grad. Ja. Altså, det, der jo tidligere også lå naturligt for os, og som bevægelse lå naturligt for os, så vil faste jo også være en naturlig del af vores liv. Nogle gange vil vi spise meget, nogle gange vil vi spise mindre, nogle gange vil der gå lang tid mellem vi spiser, så det er de stærkeste, der har overlevet igennem alle de generationer, der har været. Så dem, der har kunnet tåle at gå i noget tid uden at spise, det er også dem, der har overlevet. Så jeg tror, vi alle sammen er skabt til det. Når vi snakker om faste, så er der jo mange, der har sådan, jamen, jeg slår jo nogen ihjel, hvis jeg ikke har spist i 3 timer. Ikke? De skal spise. Ligesom alkoholikerne, der siger, jeg slår nogen ihjel, hvis ikke jeg har fået en øl. Ja, det kan man sige. Ja, fordi det er jo. Ja, helt klart. Men der kan vi lidt bedre forstå det, for der tænker vi, der er det der stof, vi er afhængige af, ikke? Hvor så vil man jo argumentere med at sige, at mad skal vi jo have. Vi dør jo, hvis vi ikke får mad. Vi dør jo ikke, hvis vi ikke får øl. Så derfor... Det er det er klart. Det vil være alkoholikernes argument, ikke? Ja. Men det, der er problemet for mange af os, det er jo, at vi er ikke særlig gode til at skabe energi uden at spise hele tiden. Og det betyder faktisk, at vi ret hurtigt går tør for energi, ikke? Så hvis man tager et stykke papir og tænder ild i det, så det er meget let at få til at brænde. Det brænder også hurtigt og forsvinder hurtigt, ikke? Hvis man tager et stykke brænde og sætter ild i, det kan man ikke sætte ild til med en tændstik eller med en lighter. Der skal man ligesom kæle for det, før det begynder at brænde. Ikke? Til gengæld er det svært at slukke igen, så kan man ikke puste ud. Det kan man med papiret. Og lidt på samme måde er det med, når vi spiser meget hyppigt,
så er det vi kan kalde det den hurtige energi, som man jo brænder af, og så går man tør for energi, og så skal man selvfølgelig spise hele tiden. Så man kan ikke forestille sig, at man kan gå i 6 timer uden at spise. Eller måske kan man godt forestille sig, at man ikke spiser noget i 6 timer, men når man så spiser, så voldspiser man. Altså så går man fuldstændig amok, så siger man, det er klart, fordi jeg har spist ikke i så mange timer der. Så vi er blevet utroligt dårlige til at bruge vores fedt som brændstof. Og derfor går vi let energikold. Det er jo derfor, der er så mange, der om eftermiddagen siger, at jeg er lige gået, eller jeg går sukkerkold, så jeg skal lige have noget slik om eftermiddagen, eller vi skal lige have kage på arbejdet. Men prøv at høre, der er stort set ingen mennesker, der går sukkerkold. Nu har du været fodboldspiller, ikke? Og hvor mange går sukkerkold af træning, det gør typisk dem, der er i gang med langvarig konditionstræning. Altså, man skal i hvert fald over en time, og man skal arbejde sindssygt hårdt, for man overhovedet kan tale om at gå sukkerkold. Folk, der har et i løbet af dagen, går sukkerkold om eftermiddagen, og de har siddet i bilen på vej på arbejdet og siddet stille, og så siger de er gået sukkerkold, men de har jo fornemmelsen af, at det er det, der er. De har fornemmelsen, og så spiser de lige noget, så får de energi, og så tænker de, jeg var gået sukkerkold. Nu får jeg lige et lille peak. Yes. Men de var gået, jeg kalder det at gå energikold. Det er simpelthen fordi, de ikke har evnen til at bruge af de energidepoter, vi har i kroppen, som er med til at skabe den bedst mulige energi. Det er jo det, du oplever også, når du faster i lang tid, så bliver man jo mentalt mere og mere klar i hovedet. Altså, når jeg har fastet op til 12 dage uden noget, uden at indtage noget, og jeg bliver jo mere klar i mit hoved. Uden at indtage noget, du har drukket vand, ikke? Eller jo, men uden at indtage kalorier, skulle jeg sige. Ja. Og jeg bliver mere og mere mentalt klar. Altså, hvis jeg har skulle præstere bedst muligt mentalt, så er det faste. Det er ingen tvivl om. Det er så vildt. Man skal prøve det for at forstå det, men det er den klareste tilstand, du kan komme i. Det er simpelthen, når du har fastet. Og det er jo svært at forstå, hvis man er sådan en, der ikke kan gå 3 timer uden at spise. Ja, det er klart. Så har du jo en historiefortælling inde i dig selv, at jeg bliver umulig at være sammen med, og det kan jeg ikke, og det kommer aldrig til at ske, og sådan er jeg ikke. Og det må også være farligt, eller hvad man nu siger selvfølgelig. Ja. Du er jo vild, fordi du kastede dig ud. Var det 18 dages faste? Ja. Altså bare fra 0 til 18. Ja, og det skulle faktisk have været en 24-dages faste. Jeg stoppede efter 18, fordi at, jeg tænkte, at det var en god idé at prøve. Jeg er jo sådan en, der eksperimenterer med forskellige ting. Så jeg tog jo en svampetur på 18. dag, for at se, om hvad sådan en svampetur den kunne gøre. Tom mave. På tom mave og ren krop. Det kan noget, men til gengæld så kunne jeg ikke fortsætte fasten, fordi jeg havde ikke mere i mig. Så 18 dage, det var det jeg nåede til. Så stoppede du med at faste derefter? Ja, så kunne du mærke, så sagde svampen, hey. Der kunne jeg mærke kroppen, den sagde nu, der kom et klart signal. Der var jeg ikke i tvivl, der skulle jeg bare have proteiner. Så der blev spist kød, og der blev spist æg. Ja. Og det var en rigtig god oplevelse. Men frem til der sad jeg jo på cyklen hver evig eneste dag, og jeg trænede hver evig eneste dag. Der var fuld power på hver evig eneste dag. Altså, jeg glædede mig til at komme op dagen efter, og mærke effekten, at mærke, at jeg stadig var klar. Altså, hvor de første gange, jeg har fastet, hvor jeg fastede 3 dage, 5 dage og 7 dage, der gik jeg lidt ind i fasten med samme mindset, at nu skal jeg undvære mad. Så går man ind i den med et mindset, der ligesom mangler noget. Ja. Men hvor da jeg gik ind i den på 24 dage, der var det ligesom om, at jeg besluttede mig for, at jeg ved jo godt, at hvis jeg starter med at gå ind og sige, nej, nu skal jeg undvære mad, så bliver det lange 24 dage. Ja. Så jeg gik bare ind og glædede mig. Ja. Og den glæde, den kunne jeg faktisk holde ved til at stoppe. Så når jeg stod op om morgenen, så kunne jeg bare, for det første, så kunne jeg se, at jeg havde smidt noget kilo, som jeg gerne ville af med. Og samtidig så havde jeg en energi, som gjorde, at når jeg åbnede øjnene, så var jeg bare vågen. Så kan man så sige, hvorfor bliver man så ikke ved med det? Ja, der sidder mange gamle vaner, som gør, når man stopper med at faste. Hvad gør du så? Ja, så går du tilbage til nogle af de dårlige vaner, for det er det eneste, du har faldet tilbage på, fordi du måske ikke er tilrettelagt. Ja, men det er også fordi, en faste får man jo ikke lavet sine vaner om på. Nej. Så kan man sige, man kan godt ændre sin kropstilstand, men der er jo ikke en eneste ting, man gør i løbet af sådan en faste, som ændrer ens grundlæggende vaner, som jo ligger så dybt inde i systemet, ikke? Men det kan være afsættet til at komme godt i gang, ikke? Altså, jeg har lavet de her mellem 7 og 12 dages faster rigtig mange gange. Og jeg glæder mig jo inden, altså jeg har det sådan, nu skal jeg have den der tilstand der i kroppen, ikke? Men altså, jeg kan ikke præstere ligesom dig, eller jeg har i hvert fald ikke prøvet, jeg har ikke haft lyst. Nej. Jeg har jo meget lyst til at bevæge mig normalt i det daglige, men under de der faster, der har jeg jo bare gået, jeg har ikke trænet. Nej. Det har jeg ikke synes, jeg har haft impulsen til det. Nej, det tror jeg da også, man skal lytte til. Altså, jeg træner jo aldrig hårdt. Ja. Altså, jeg er ikke sådan en, det skal vi lige snakke om bagefter. Ja, jeg er ikke en, der flæsker mig selv igennem. Det er jeg ikke. Jeg har mine faste rytmer, og det skal vi lige snakke. Okay, der er en med fysisk træning, der gerne vil fortælle den gamle noget. Jeg lader så, som om jeg lytter. Lad mig høre. Lad os bare tage hul på den nu, mens jeg sidder.
Hvad er det, jeg skal tage mig sammen til? Hvad er det, jeg skal blive bedre til? Nej, fortæl mig, hvorfor du ikke træner så hårdt normalt. Fordi jeg gider ikke at være træt. Jeg gider ikke at være hård ved mig selv. Men bliver du træt af træning? Nej, jeg synes bare, det kvikker mig op. Når du laver sådan let træning? Jamen, jeg har sådan nogle faste små rytmer, og dem kører jeg igennem 3, 4, 5 gange. Ja. Og så, når jeg så siger, at det ikke er hårdt, så er det jo, fordi så kører jeg jo indimellem, så kører jeg jo sæt indtil jeg simpelthen ikke kan løfte mig selv mere. Men det er ikke som, når jeg står nede i styrkecenteret, hvor jeg kører 12 maskiner igennem, du ved, og så bliver jeg totalt svedig på dem alle sammen. Jeg er færdig på 25 minutter. Træning skal jo helst ikke tage noget fra os. Nej. Det skal helst give os noget, ikke? Så jeg definerer god træning som, når du er færdig med træning, så skal man være, altså man må godt være træt efter træning, men man må ikke føle sig drænet. Nej. Og så skal man helst efter 10, 15, 20 minutter føle, at man enten er minimum i samme energiniveau, som man var, da man startede, eller bedre energiniveau. Det gør man selvfølgelig ikke, hvis man er elitesportsudøver. Så er man jo nødt til at køre ud til max. Altså vi vil ikke kigge på elitesportsudøverne og så sige, det er sådan, vi skal træne. Nej. Det er for alle os andre, der bare gerne vil have det bedste ud af træning. Så skal træning jo ikke dræne os. Nej. Og problemet er, når det gør det, altså gider vi ikke gå tilbage til det. Så den dag, hvor vi er træt, eller det har været en lortedag, eller vi er blevet fyret fra jobbet, eller vi ikke sov godt nok om natten, eller bare solen stod det forkerte sted, så gider vi ikke at træne, når det tager noget fra os. Hvorfor skulle vi gøre det? Vi i forvejen føler, der er taget noget fra os. Altså, jeg har jo masser af dage, hvor jeg træner hver dag, hvor min hjerne siger, det gider vi ikke. Men så kommer altid kommer næste skilt op, hvor der står, jo, du gider godt, fordi du har det bedre, når du har gjort det. Fordi min træning er planlagt sådan, at jeg i hvert fald minimum har det, jeg har, eller får det bedre af det, så jeg ikke føler, at det tager noget fra mig. Så jeg er jo ikke nødvendigvis fan af, at man skal lave hård træning. Men hvis du ikke presser dig, især så gammel, som du er, Kim, så forfalder vi. Og vi siger tak for denne gang. Så forfalder kroppen. Altså det kan godt være, at man tænker, når du tager tøjet af, så tænker man, at musklerne, det ser sgu egentlig stadigvæk meget godt ud. Men musklerne kan ikke det samme. Så vi kan godt have den samme muskelmasse, når vi er ældre, men vores effektivitet i musklerne er dårligere. Og den skal vi holde ved lige. Den kan kun trænes, ved vi holder den ved lige. Ved vi løfter noget, ved vi flytter os lidt hurtigere. For ellers så forfalder vi endnu hurtigere. Fordi vi jo selvfølgelig nu kalder jeg det forfalder. Hvad skal vi kalde det med et positivt ord? Altså, vi bliver mindre stærke og mindre sunde. Findes der et positivt ord for det? Ja, det ved jeg ikke, om der gør, men det er bare et vilkår. Vi nærmer os himlen lidt hurtigere. Ja, det er et vilkår, ikke, at det sker. Så derfor er vi nødt til at presse os. Det, hvor man godt hurtigt lige kunne komme i form, da vi var 25 eller 30, når vi er lidt ældre, så skal der bare mere pres til og bedre kost. Vi kan ikke komme igennem det på samme måde i dag, som vi kunne, da vi var yngre, hvis vi vil noget, hvis vi vil have det sammen. Jeg tror faktisk måske også, at jeg presser mig lidt mere, end jeg måske giver udtryk for. Netop fordi, at jeg har været elite- og sportsudøver, så jeg er vant til at presse mig selv. Men når jeg siger, at jeg ikke presser mig selv, så er det fordi, at jeg har faktisk den effekt af, at du siger, hvis det tager mere fra mig, så ved jeg, at det bliver endnu sværere i morgen. Så hvis jeg rejser mig for sådan et eller andet, hvor jeg er fuldstændig smadret, så ved jeg bare en kæmpe modstand, jeg slås med i morgen. Ja. Så jeg skal helst rejse mig og føle, at jeg har fået noget med mig, for det er hele motivationen til at gøre det igen i morgen. Ja, præcis. Så det er sådan en lille fin grænse der, ikke? Ja. Og måske er det, fordi du sætter det op på, altså den skala, du måler på, det er, hvordan gjorde du, da du var elitesportsudøver i forhold til nu, og det er jo noget andet, for du skal jo ikke være elitesportsudøver, du skal jo bare være elite i dit liv, kan man sige. Altså elite-mental kriger. Ikke? Ja, præcis. Yes. Og uden at jeg ved meget om elitesport, men jeg har en fornemmelse af, grunden til, at man bliver professionel, er fordi, at når man træner, så bruger man al sin energi, så man skal restituere alt, hvad man kan indimellem. Så man skal ikke lave så meget indimellem træningerne. Ikke? Nej. Og det er jo lige det omvendte for os. Vi træner jo for at kunne lave alt det andet. Ikke? Så vi skal jo hente energien fra træning. Ikke? Ja. Så jeg tror, du har bestået træningen alligevel. Det er alligevel godt. Så sidder jeg alligevel og føler mig meget godt til rette. Men der er jo mange mænd, nu siger jeg fordomsfuldt mænd, men der er mange af jer, som... Ej, der er også mange kvinder. Men I vil gerne ud og cykle langt. Og nej, I vil godt lave... Ikke. Nej, ikke dig. Men så der vil være nogen, der godt kan lide det der Lycra og en dyr cykel. Og det er godt, der er intet dårligt med det. Men så cykler man, og man styrketræner ikke. Eller man løber, og så styrketræner man ikke. Eller man spiller golf, og man styrketræner ikke. Ja, der er for lidt gang i helheden. Men det er super godt at gøre det. Men
hvis jeg skulle rådgive sådan helt blindt ud i verden og sige, hvad skulle man, så skal vi jo styrketræne. Vi skal løfte noget, der er tungt, for at få trænet det skide nervesystem, og for at holde selvfølgelig muskelmasse ved lige, men også funktionen af musklerne, så vi ikke bliver for svage. For når vi lever så lang tid, som vi gør, så skal vi jo kunne bære vores krop rundt i verden. Og så samtidig tror jeg jo på, at hvis du godt vil være mentalt stærkt, så tror jeg, at man skal også være fysisk stærk. Man behøver sikkert være bodybuilder-typen for at være, men jeg tror, at jo stærkere jeg bliver i forhold til mit udgangspunkt, jo stærkere kan jeg stå på mine ben. Jeg føler det i hvert fald selv, så det er derfor, jeg selvfølgelig tror på det. Jeg har lavet meget konditionstræning i mit liv, ikke? Men jo mere styrketræning jeg laver, jo sværere synes jeg er at vælte. Det tror jeg, du er ret i. Jeg tror, der er en ganske almindelig balance i alle de her ting, at når du føler dig stærkere, så er det også nemmere at stå stærkt mentalt. Altså det har jeg jo selv kunne følge i hele mit eget liv, at når jeg er i topform, så er det også der, hvor min selvtillid er størst. Det er også der, hvor at jeg oplever, at I kan bare komme. Altså, ja, det er som om noget praller mere af, ikke? Ja, der er noget. Det er jo lidt ligesom, at når man starter med at drikke vand, fordi nu beslutter man sig for at være sund, så følger der alle mulige ting med. Så i det der med, at man træffer en beslutning om noget, jamen så nu skal jeg bare drikke vand i en periode. Men det er sjovt, det er også det, man begynder at gå ture. Det er også det, man begynder at træne lidt mere. Så på en eller anden måde, så er der en helhed i tingene, både mentalt og fysisk, der hænger sammen. Helt klart. Altså man ved fra undersøgelser, at når folk træner, har vi en større tendens til at spise sundt. Så kan man så begynde at gætte på, hvorfor gør vi det. Men vi har i hvert fald lettere ved at spise sundt, altså uden at skal tage os sammen, eller hvad vi skal kalde det, når vi får trænet, ikke? Ja, og det er jo lidt det samme som, at når man så ikke får trænet, så er det nemmere lige at gå forbi kagen, eller bageren og få en flødesbad, og så tænker ved du hvad, jeg køber sgu lige en pizza i aften også. Men det er jo fordi, at man ikke har så meget energi, ikke? Ja, og så er det meget svært at modstå de der fristelser, ikke? Fordi den fornuftige hjerne ved jo godt, hvad der vil være rigtigt at gøre, ikke? Men den får jo ikke lov at tage beslutninger der. Der bliver det, altså den bliver jo helt overrulet, den fornuftige hjerne, ikke? Hvis det var den fornuftige del af vores hjerne, der skulle bestemme, så ville vi jo ikke spise for meget og bevæge os for lidt, for vi kan godt mærke det dårligt, ikke? Du nævnte lige det her med, at når du står op om morgenen der, så kunne der godt være, der lige stod en tekst foran, der siger, jeg gider ikke i dag, men så ryger der lynhurtigt en ny tekst op. Ja. Og det forbinder jeg jo til lige at komme ind i, at det, altså vaner, fordi at det er vel i bund og grund det, som vi skal have fat i, for at kunne komme over til den livsstil, som vi ønsker at få fat i. Det er for mig at se helt undervurderet, hvor vigtige vaner er at forstå. Fordi vi siger, at jeg skal lige ændre min livsstil, eller jeg skal lige begynde at gøre det her. Men det ligger jo indgroet i vores krop, hvad vi gør, og hvordan vi håndterer ting. Det ligger jo som vaner. Og vaner er alting. Alt kan nedbrydes til vaner. Jeg træner hver dag, og jeg er vant til at træne typisk fra starten af dagen. Men allerede dagen før, altså allerede i dag, har jeg jo tænkt, hvordan er det, jeg får trænet i morgen? Nå ja, det gør vi. Vi skal på hotel her bagefter. Vi ved, at der er et fitnesscenter på hotellet. Godt, vi ved, at vi får trænet der. Så jeg har allerede i dag haft den første del af vanen, der er, hvornår får jeg trænet i morgen. Når jeg så vågner i morgen, så ved jeg, at noget af det første, der sker, det er, at min hjerne siger, hey, vi skal jo træne. Så man skal have den der trigger, som det hedder. Jeg skal jo mindes om det. Hvis det slet ikke kom, altså de næste 4 dage, jeg fik slet ikke ideen om, at jeg skal træne, så kan jeg jo selvfølgelig ikke huske at gøre det. Så jeg skal huske at træne. Når den tanke så kommer i morgen tidlig, så kan hjernen godt finde på at sige, jeg gider bare overhovedet ikke, hvor jeg er tung og træt. Og så kommer der jo en følelse bagefter. Og følelsen, den er altid ja tak eller nej tak. Altså gider jeg det her, nu skal jeg ud og træne, ja tak, det vil jeg gerne, eller nej tak, det gider jeg ikke. Og hvis nej tak følelsen kommer, så skal man jo have sit beredskab. Fordi hvis ja tak kommer, så går man jo til handling, så går man til, jeg skal ud og træne, og så får man sin belønning bagefter, hvor er det dejligt, hvor var det fedt, nu fik jeg det gjort, hak ved den. Men hvis nej tak følelsen kommer, det er jo der, de færreste har et beredskab, og jeg arbejder med mine klienter og siger, så skal vi have fundet alle argumenter. De skal simpelthen stå i kø, når nej tak følelsen kommer, for den kommer der masser. Hjernen er jo skabt til at sige, hey, skal vi ikke bare lade være med at bevæge os? Der er ikke nogen efter os. Vi skal ikke efter nogen. Så hvorfor skulle vi gå i fuld firespring her? Og især da lige vi vågnede, altså vi er lige kommet ud af den skønneste søvn, så skal jeg lige pludselig ud og kæmpe for mit liv her. Det gider den ikke. Så vi skal have argumenterne stående i kø for, hvorfor vi gerne vil. Og så kan den indre tenniskamp gå i gang der, som jeg kalder det. Så kommer argumentet, jamen, du vil jo gerne i god form, kan komme heroppe på den ene side, ikke? Og så det er det gode argument, ikke, til nej tak-følelsen. Så kommer nej tak-følelsen herover og siger, ja, men vi har også trænet i går, vi trænede faktisk også hårdt i går. Og det er der mange af os, vi taber tenniskampen.
Ikke? Fordi nej tak, følelsen får lov at vinde, fordi der er så gode argumenter her også. Jeg kan også træne i morgen, altså jeg gør det også i morgen, og i morgen kommer det sammen, jeg kan da også gøre det i morgen, eller i eftermiddag, eller hvad man nu siger. Men man skal have vundet den der tenniskamp, ikke? Så man skal jo lære, at en vane består af de her elementer, og der er en tenniskamp derinde, når man ikke gider. Der er jo ingen tenniskamp, når man godt gider. Altså jeg har jo kun lige en kort serv, der kommer, når jeg om morgenen, så hey, skal vi træne? Nej tak, jeg gider ikke. Så kommer man, men der er ikke nogen mulighed for ikke at gøre det. Husk nu, hvor jeg har fået 3 store operationer i 2023, og der lovede jeg mig selv, at når jeg ikke havde lyst til at træne, så altså, jeg måtte godt lade være at træne, men der lovede jeg mig selv, det måtte aldrig være, fordi jeg ikke gad at træne. Fordi der, hvor jeg ikke kunne, der gad jeg så godt at træne. Ikke? Og især løb. Jeg kunne ikke løbe dengang. Ikke? Man kan jo næsten altid lave noget andet. Så der lovede jeg mig selv, det argument kunne aldrig vinde, at jeg ikke gad. Så det har jeg jo altid. Så står den der og flager og siger, hey, kan huske, hvad du sagde til dig selv dengang? Nå ja, bare få træningstøjet på og komme i gang. Ikke? Ja. Så jeg vinder hurtigt tenniskampen, men mange de står og jonglerer frem og tilbage, bruger mere energi nogle gange og længere tid på tenniskampen. Gider godt. Men du har gjort det til vane at træne hver dag? Ja. Altså, er det du anbefaler alle, at de skal træne hver dag? Eller er der en anden måde til sundhed også? Behøver man at træne hver dag? Kan man gøre det 3 gange om ugen? Kan man gøre det 4 gange? Kan man gøre det 2 gange? Hvad er det, man kan gøre? Hvad anbefaler du? Fordi når du sidder og siger, jeg står op, og jeg skal træne hver dag, så er det lige før jeg mister pusten. For hvis ikke jeg har en dag en gang imellem, hvor jeg siger, at du kan rende mig i røven. Men jeg synes slet ikke, man skal træne hver dag, hvis man ikke er til det. For mig virker det enormt godt af 2 årsager. Det ene er, at jeg skal ikke tage stilling. Jeg skal bare i dag tage stilling til, hvornår og hvad, hvor meget, hvor længe, men jeg skal overhovedet ikke tage stilling til om. Og det vil sige, at allerede der stopper noget af den der tenniskamp. Den anden ting er, at jeg lever af det her. Ja. Det vil sige, at jeg lever jo af at undervise, jeg lever af at lave øvelserne, imens jeg taler og tegner og fortæller og skal huske og skal gøre det hele rigtigt. Så en del af det at blive god til mit arbejde, det er, at jeg faktisk kan lidt mere, end jeg skal kunne, når jeg er på arbejde. Så jeg ikke skal tænke over, gør jeg det nu rigtigt? Kan jeg nu løfte det her? Kan jeg huske, hvordan man skal gøre øvelsen? Når jeg skal, fordi jeg underviser online, så jeg viser jo øvelserne selv imens. Hvis jeg skulle træne med dig, være din træner i virkeligheden, så kunne jeg jo godt bare sige, nu skal vi lige lave den her øvelse, og så laver du den. Jeg kan bare så stå og skal lave noget. Det kan jeg jo ikke online, det vil virke helt underligt. Så jeg laver jo selv alle øvelserne. Så jeg skal jo være i god form. Og så har jeg det simpelthen bedre, når jeg har trænet. Altså jeg har haft det altid, helt fra lille bitte, har jeg kunne mærke, at jeg vil bare gerne i bevægelse. Når jeg har været allermest syg, har jeg lyst til at gå, altså ikke spæne derude, jeg skal bare i bevægelse. Ja. Bevægelse. Jeg har det så godt med det. Ja, men når nu vi snakker træning, det er nok fordi, at i mit hoved, når man snakker træning, så snakker man 1,5 til 2 timer, fordi det var det, jeg gjorde dengang jeg spillede fodbold. Ja, så det er jo slet ikke der. Nej, okay, så hvad er træning? Når du siger, at jeg skal op og træne hver dag? Altså for mig er det 24 minutter, jeg har besluttet mig for, og så er der mange, der siger, hvorfor 24 minutter? Det er fordi, det er så delbart. Det er delbart med 6 og med 2 og med 3 og med 8 og med... Jeg kan dele op i, hvordan jeg laver øvelserne, så det er derfor, det er 24 minutter. Okay. Det kunne også have været 23. Så blev det allerede meget mere menneskeligt. Ja. Det at få sagt 24 minutter, så tænker jeg, der sidder et menneske derovre. Ja. Så det er mit minimum. Og så nogle gange træner jeg mere, og nogle gange er det bare lige, nu siger den 24 minutter, godt, så stopper vi. Done. Så stopper vi her. Ja. Hvis det er styrketræning, laver jeg aldrig mere end 24 minutter. Men altså, nogle af mine klienter starter ud med, at 1 minut er fint. Altså, så laver de benbøjninger i 1 minut, eller løber på stedet i 1 minut, og så er det, de gør det bare hver dag for at oparbejde vanen med, at man kan ikke sige nej til træning. Okay. Man kan kun sige ja, men til gengæld er hurdlen for at komme over og sige, jeg har trænet, den er så lille, at man ikke kan ikke gøre det. Ikke? Og så kan man altid udbygge vanen jo, og rigtig tit, når man har gjort det 1 minut, så tænker jeg gider godt 2 minutter. Og så gider man godt 3 minutter. Men det er så lidt der, og dem, jeg laver træning med online, der træner vi jo mellem 25 og 35 minutter ad gangen. Det er ikke noget kompromis-træning. Det er simpelthen, der er jo masser af form at hente ind på at træne så kort tid. Når vi godt vil træne kroppen og ikke dræne kroppen, så er det også nok. Er det nok til at holde styrken ved lige? Ja, det er det. Er det nok til at formforbedre? Ja, for rigtig mange. Selvfølgelig ikke for en, der skal være maratonløber og til OL. Der skal man ikke nøjes med 24 minutter, men det er ikke dem, vi snakker om. Men for alle os er det jo rigeligt træning. Tidligere trænede jeg 18 minutter, men man kan jo bare beslutte sig. Man kan bare sige 7. Ja. Man kan sige, det er da dårligt, hvis det kunne have været 18. Nej, det dårlige ligger jo i ikke at få det gjort, kan man sige. Så det er bedre at lave 7. Altså 7 minutter er 100% mere
0. Så man skal starte et sted, hvor man tænker, det kan jeg. Jeg skal lige svare på noget andet, du spurgte om lang tid, fordi der kan være, der sidder nogen derude og siger, han spurgte om, hvor mange gange om ugen skal man så træne, hvis man ikke skal træne hver dag. Og så vil jeg bare sige, det er jo, altså det allervigtigste er, at man træner. Det er bedre at træne 1 gang om ugen i 15 minutter end 0 minutter. Det er der ingen tvivl om. Men hvis man godt vil have nogle af alle de gode virkninger, der er med at få god energi og bedre søvn og bedre blodsukkerregulering og bedre hjernefunktion og forebygge de sygdomme, vi kan forebygge en gang ud i fremtiden, så er det virkelig godt at træne 3 gange om ugen. Så der ikke går for lang tid imellem, fordi musklerne, de bruger lige mellem 24 timer og op til 72 timer på at restituere. Ikke? Så hvis man træner 3 gange om ugen, lad os bare sige mandag, onsdag og fredag, så får man altså det bedste ud af det. Ikke? Ja. Og så skal man altså give den gas, når man træner. Der er os, der træner hver dag. Vi kan jo give den lidt mindre. Altså så kan jeg give den gas med noget i dag, og så kan jeg give den gas med noget andet i morgen, og så noget tredje. Hvor hvis man kun træner 3 gange om ugen, og godt vil have lidt af det hele, så skal man jo virkelig give den gas, ikke? Ja. Er der nogle træninger, der er nogen form for træning, der er sundere end andre? I forhold til alder og vægt og... Altså det er faktisk rigtig svært at generalisere omkring træning, så hvordan skal vi ligesom alle sammen træne? Men hvis jeg skal sige, hvordan er det virkelig godt at tænke med træning, når vi er 40 plus? Fordi når vi er yngre, så er der er bare lidt nogle andre regler, der gælder. Jeg ved ikke, om du selv kender det, at der var noget... Kroppen kunne noget andet, da vi var yngre. Det finder jeg nok ud af, når jeg bliver 40 når du bliver gammel nok. Nå, sorry. Hvad hedder det? Men det er... Altså lad os sige, man træner 3 gange om ugen, og man har 45 minutter per gang. Så er det virkelig godt at sige, at jeg laver lidt konditionstræning hver gang i et kvarter, måske 20 minutter, hvor jeg varmer lidt op, og så fyrer jeg den af, så man kører pulsen op, og så pulsen ned. Så man laver lidt intervaltræning, så man presser kroppen. Og så laver man styrketræning for resten. Så hovedvægten ligger på styrketræning, mindst vægt på konditionstræning, men man skal presse sig, så det er ikke bare sådan, nu sidder jeg og hygger og taler med folk om morgenen på Facebook. Er der nogen, der gør det? Nej, men det du gør der er jo vanvittigt godt for kroppen. Det er det, man kalder zone 2-træning. Det skal vi helst lave så meget af som overhovedet muligt. Der, hvor vi ikke er, hvor vi ikke er presset, men hvor vi bare er i bevægelse, fordi det gør os så sunde og så stærke og så gode. Men der, hvor det, jeg kalder træning, det er jo der, hvor man puster og stønner, man har noget bestemt tøj på, fordi at man ved, at man skal svede, eller man skal være i bevægelse, ikke? Og man kan tale i korte sætninger, mens man gør det, både når man konditionstræner og styrketræner. Det er det, jeg definerer som træning. Men så er der jo alt motionen ved siden af, som er gåture, som er ubegrænset gang, stort set er godt. Ubegrænset cykling i det der tempo, som du laver, når du tager. Det er så sundt, det er så godt. Meget forenklet sagt, skaber det en anden sundhed inde i vores celler med den lavintense træning. Men når vi så laver træning, så skal det være intens. Og så skal den mindste del af det være konditionstræning, største del af det være styrketræning. Hvis man spørger mig. Men igen, det er jo en generalisering, fordi hvis man nu siger, at jeg er sådan en, der godt vil cykle 180 kilometer nede i de franske alper til sommer, for jeg skal ned og se, om Vingegaard vinder igen, så skal man jo træne sig op til det, så er det jo ikke nok, det jeg siger her. Og igen, så kan man også sige, er man sådan en, der har arbejde, hvor man går meget i det daglige, lad os sige, man er sygeplejerske, og man går meget der, så vil jeg prioritere at lave mere styrketræning, når jeg træner. Fordi jeg i forvejen får det der lavintense, eller den slags bevægelse. Så det er en voldsom generalisering, når jeg siger det der, og 3 gange om ugen. Men det er det nærmeste, vi kan komme. Og jeg kan ikke give korte svar, Kim. Nej. Jeg kan ikke give korte svar. Nej, og det er også helt fair. Det er også fordi helt mennesker fair. er så forskellige. Ja. Og vi er så... Men det er faktisk det, der er et af problemerne i min branche, det er, at vi har sådan... Nå, skal du tabe dig? Du skal bare spise mindre, end du forbrænder. Det er da bare simpelthen så rigtigt. Men er du klar over, hvor svært det er? Ikke? Og hvor mange ting, der ligger under det, ikke? Men hvis du godt vil være god til at løbe 10 km, du skal da bare ud og løbe. Ja, men er du klar over, hvor mange elementer, der ligger under det, at skulle ud og løbe 10 km, ikke? Så vi lider under, at mange forenkler det alt for meget. Og der er individuelle forskel. Altså, hvem har godt af hvad, hvem reagerer og responderer på hvad? Altså, ja, det kan jeg snakke længere om. Ja, og det er fantastisk, for der sidder en masse derude, der har brug for lige præcis det, du siger. Men nu har jeg brug for at gå lidt over i, nu har vi snakket meget om den fysiske del, og så har du lavet den her bog om faste. Hvordan kom du på faste? Hvordan var det, du tænkte, det med at faste, det er sgu en god idé, det vil jeg lave en bog om? Altså, faste er et fantastisk redskab at have som vejleder, fordi der er så mange mennesker. Altså, fordi det er jo let. Det koster ikke noget. Eller ikke.
let. Det vil være forkert. Det er simpelt, vil jeg sige. Det betyder ikke, det er let. Og det koster ikke noget at gøre det, og det kan simpelthen så meget. Det var faktisk en af mine ansatte, der for en del år siden sagde, jeg skal på ferie, hvor skal jeg tage hen? Jeg var single, jeg skulle bare på en eller anden tur sammen med en veninde, så siger hun, prøv at høre, tag til Thailand, tag ned på det her sted og faste, det kommer til at ændre dit liv fuldstændig. Hun var sådan en yoga-type, som jeg kalder det. Jeg er det modsatte, hvad end det er at være modsat. Så tænkte jeg, det er sgu lidt for alternativ for mig, det der faste noget. Og det lyder for underligt og sådan noget, men fordi hun sagde det der, det kommer til at ændre dit liv fuldstændig. Og jeg er jyde, så jeg er skeptisk. Er du det? Så jeg havde... Men det blev hængende, det der, hun sagde, det kunne ændre dit liv. Og jeg havde sådan, hvordan kan det? Jeg prøvede at finde alle mulige forklaringer på, hvordan skulle det kunne det. Men det endte med, at mig og en veninde var i Thailand, og var på sådan 3,5 dages faste på det her sted, hun havde anbefalet. Og da dag nummer 1, vi havde været i gang, og klokken var blevet 12, og jeg havde ikke fået noget at spise siden aftenen før klokken 10, så var jeg ved at dø af sult. Altså jeg aldrig prøvede jo at gå så mange timer uden at spise noget, for jeg kom jo ud af en verden, hvor vi skulle spise hele tiden for at holde vores blodsukker op. Og jeg troede, at jeg skulle dø af sult. Så måtte jeg kigge rundt på det der sted, så tænkte jeg, okay, hende derovre har fastet i 5 dage, det kunne man se op på sådan en tavle. Ham derovre har fastet 12 dage, og de er ikke døde, så dør man nok ikke her. Jeg må simpelthen bruge min fornuft på den måde, for jeg følte, jeg skulle dø, altså efter få timer var uden mad, ikke? Og jeg blev svimmel, og jeg kunne ikke sove om natten, og jeg tænkte bare, oh my god, hvis jeg ikke var afsted med hende veninde, så havde jeg givet op, men jeg havde sådan, jeg skal ikke miste ansigt her, jeg holder fast. Dag nummer 2, om eftermiddagen var jeg ude og gå en tur, så lige pludselig tænkte jeg, gud, jeg begynder sgu da egentlig at have meget. Jeg er overhovedet ikke sulten. Hey, hvad sådan er der begynder at ske med min krop? Dag 3, nej, hvor føles jeg let i kroppen? Nej, min led går overhovedet ikke ondt mere. Og jeg var altså ung på det her tidspunkt, og havde ikke på den måde ondt i min led, men jeg trænede jo simpelthen så meget, og spiste dårligt. Jeg troede, jeg spiste sundt. Vi spiste ikke noget fedt, spiste mange kulhydrater og alt det der, som vi gjorde engang. Og så pludselig bare havde jeg letheden i min led. Jeg følte mig mere fokuseret, jeg var mere glad. Ikke at jeg var uglad før, jeg tænkte, hold da kæft. Da vi så skulle slutte, skulle vi så på dag 4 om morgenen, ikke? Så tænkte jeg kunne godt blive ved i lang tid endnu. Så tog vi hjem, og jeg kunne mærke den der lethed i kroppen, selvom vi spiste, og selvom vi kom hjem til hverdagen. Jeg tænkte, wow. Så havde de sagt, hey, her på stedet, der tilbyder vi 7 dages faste. Det er faktisk det, vi anbefaler. Så tænkte jeg, det skal jeg. Så der gik ikke ret lang tid, så tog jeg afsted igen og tænkte, jeg skal ned og faste de der 7 dage, og det var optur. Jeg blev helt afhængig af det. Og så sagde de, jamen hvis du vil det bedste for din krop, så gør man det 4 gange det første år med 7 dage ad gangen. Så tænkte jeg, det gør jeg. Jeg havde råd til det dengang, og havde ikke børn og så videre. Så tog jeg bare afsted 4 gange om året. Det gjorde jeg faktisk i 2-3 år. Var jeg så meget afsted, for jeg blev afhængig. Ja. For det gav mig bare virkelig et boost at gøre det der. Ja. Og jeg blev simpelthen så glad, men jeg kan sige, at efter nummer 2 gang, tror jeg, at jeg havde fastet, der blev jeg simpelthen decideret lykkelig. Altså jeg kan mærke bare, at jeg skal sige det nu, så bliver jeg rørt igen, selvom det er mange år siden. Jeg blev så glad, helt ind i knoglerne, og så mit liv, det rullede så pludselig ud foran mig sådan, prøv at se her, hvis du godt vil blive ved med at have det sådan her, så skal du gøre sådan her, så skal du lade være med det her, og herover skal du være ærlig på den her måde, og du skal gøre det. Så mit liv rullede sig simpelthen ud, så jeg var så glad, og var så lykkelig. Jeg rendte rundt i 2 år i det der sådan lidt hippie-lykkelige tilstand. Altså så var jeg blevet en af de der, og det ændrede mit liv. Altså det gjorde det virkelig. Men jeg troede jo så dengang, at man skulle faste sådan, for at få det der. Men så pludselig blev der jo opmærksomhed på, hey, du kan altså godt få noget bare ved at gøre det hver dag, eller gøre det nogle gange om ugen. Man kan jo faste 24 timer 2 gange om ugen, eller 1 gang om ugen. Man kan faste lidt i det daglige, altså 14, 15, 16 timers faste i det daglige, gør det også for nogen. Der er også nogen, der ikke gør så meget for, men sådan er det jo med alting. Så nu henter jeg jo rigtig meget af den der energi og overskud ved at bare faste i det daglige. Så jeg behøver ikke at tage til Thailand hele tiden. Og det er også smart, for jeg har jo et barn nu. Og, hun er 13, ikke? Så jeg rejser jo ikke bare lige sådan afsted til Thailand 4 gange om året. Nej. Og faster. Så det du fik at vide, at det forandrede dit liv at faste. Og det gjorde det. Ja. Men jeg troede jo ikke på det. Nej. Jeg er jo jyde. Ja, men nu sidder der en masse andre jyder derude også. Og sikkert sidder og tænker... Ja. Nå, men det er fordi, det virker for underligt. Skulle jeg holde op? Altså, jeg har lært kun på universitetet om, hvor vigtig mad er for alle funktioner. Jeg har overhovedet ikke lært noget om, hvor vigtigt det er ikke at få noget derind. Og sådan at kroppen den selv kan.
Og selvfølgelig bliver kroppen der bedre, når jeg ikke har spist noget i 3 dage. Lad os prøve at forestille os, at du og jeg, Kim, vi var ude i ørkenen, og vi havde ikke noget som helst mad eller vand. Skulle vi så blive dårligere på kort, og måske med vand, der går ikke så lang tid, men med mad, hvis vi blev dårlige tilpas efter 3 dage, og ikke kunne tænke, så kunne vi jo ikke overleve. Som mennesker kan jo ikke overleve, hvis vi ikke bliver bedre og bedre og bedre, når vi... Men jeg tror også lige præcis den der historie, fordi jeg kan huske, da jeg fastede første gang 14 dage, hvor jeg gik online for ligesom at trække nogle mennesker med, og vi var rigtig mange mennesker, der var nogle læger inde og fortælle, at det her, det er fuldstændig vanvittigt, og du dør. Ja. Altså, det er jo vanvittigt, du dør efter en uge, du dør efter 5 dage. Og jeg tror jo i virkeligheden, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, som sidder med den fortælling, den historie og alle de her ting derude, som er årsag til, at det skal de i hvert fald ikke. Ja. Så det der med at få belyst, hvad er fordelene ved at gøre det, og så være klar over, at den læge, der siger det, ved ingenting om faste. Ja. Altså, men det er det, man lærer jo. Jeg er jo også fra universitetet, der lærer man jo simpelthen det. Og Kim, når så man bliver sulten første gang, ligesom jeg gjorde det den første dag, så er sådan... Gud fanden dør man der af det her? Det er jo det, og det kan jo lægen jo godt, og hvis lægen havde sagt det, du dør, hvis du gør det, og jeg kan mærke, jeg tror faktisk, jeg dør. Virkelig dårligt. Jeg får virkelig sådan her, jeg dør. Ret. Så vil man tænke, ja, selvfølgelig, men det er derfor, man skal forstå det inden. Ja, vi kommer lidt ned i en lidt dybere snak lige nu, fordi i virkeligheden, så er der alt for mange mennesker i mit univers, der udtaler sig om noget, de overhovedet ikke har forstand på, og det er i virkeligheden årsagen til, at for få mennesker har adgang til at få det rigtig godt. Fordi det er jo lige fra medicinindustrien til tobaksindustrien til madindustrien, som har overtaget menneskers viden, som gør, at der er mennesker, der har været inde og læse en eller anden annonce, som fortæller, at det er puha, og så viser det sig at være fuldstændig modsat. Ja. Altså, så jeg synes jo lige præcis det her omkring faste, som også er mit. Jeg elsker også at faste, og bliver faktisk en anden person, hver gang jeg faster. Man bliver lidt lettere connected til alt. Til naturen. Du sanser meget mere, du mærker meget mere, du er meget mere... det er som om, at når man får et spørgsmål, hvis der er nogen, der spørger en om noget, så er der meget kortere til svaret. Det er som om, at der er... at hjernen den bliver connected med kroppen på en helt anden måde. Ja, jeg er fuldstændig enig. Hvorfor siger folk, faste ikke er noget for mig? Det, jeg vil sige til dem, det er, hvis man ikke er vant til at løbe, så er det heller ikke særlig fedt at løbe. Så bliver man også utroligt træt efter 100 meter eller 200 meter. Men vi ved jo godt, at konditionstræning er godt, ikke? Men hvis man godt vil træne sig op til at, lad os sige, løbe 10 kilometer, så ved man også godt, at man skal ikke starte med 10 kilometer. Så det, at du starter med 18 dage, det er jo usædvanligt. Men selvfølgelig er der nogen, der kan det. Der er altid nogen, der lige kan løbe 10 kilometer, selvom de aldrig har løbet før, ikke? Og du hører til en af dem. De fleste vil skulle træne deres faste op, også for at blive tryg ved det. Så jeg kan sige, at mine kursister, de starter med 12 timer. Men det er også noget at gøre med at få det implementeret i det daglige. Sige, hey, kan vi faste fra klokken 7 om aftenen til klokken 7 næste morgen? Og det giver jo allerede nogle virkninger. Så kan man udvide, og så er der nogen, der vælger at prøve af at faste 24 timer, og så bliver de helt vildt glade for det, og så gør de det måske 2 gange om ugen, for at holde deres krop ved lige. Så kan man tage de her større faster nogle gange om året, ikke? Hvor man tager mange flere dage, men man kan blive mere tryg ved det. Altså ture gør det. Det er fordi, hvis nu jeg tænker, at jeg kan ikke gå 3 timer uden at spise, og du siger, at vi skal lige faste i 18 dage, så gider jeg jo ikke engang at prøve. Altså, det giver dig ikke engang chance, og uanset du siger, at du bliver simpelthen så, og du får det sådan, og det vil kunne ændre dit liv, så man er sådan, nej, man kan ikke høre det. Hvor hvis man siger, prøv at faste 12 timer, så vil de sige, okay, det kan jeg godt, og så finder man faktisk ud af, hvor svært det kan være at gøre. Og så kan man stille og roligt få det trænet op, og så bliver man mere tryg. Og så bliver det jo bare nemmere og nemmere. Og jeg har jo nogle af mine kursister, der har det sådan, jeg intuitivt faster jeg lige nu næste 24 timer eller 48 timer, fordi de er helt trygge i det. Ja. Ikke? Siger, jeg skal præstere virkelig godt i morgen. Nu faster jeg fra nu af. Så det tror jeg er, altså at man skal opdage, at man godt kan, og at det føles fedt, ikke? Men igen, jeg tror også, at det har noget at gøre med alle dem, der sidder derude lige nu, at i stedet for at have en fordom ud til at være nysgerrig, være enormt nysgerrig, fordi vi tager ikke fejl i det, vi sidder og siger, og jeg vil godt lægge hovedet på blokken på, der er 0,0,01%, der ikke har godt af at faste, jeg har ikke mødt dem endnu. Men der er altid nogen, der siger, at de ikke kan, de ikke tør, de ikke vil. Lægen anbefaler både det ene og det andet. Ja. Men der er så stor forskning på faste, at du renser din krop. Det er næsten sundhedsråd nummer 1.
Ja, så det hvis er du virkelig godt redskab. Ja, så hvis du hører dig selv sige, det er ikke noget for mig, så er det et program, der kører i dit hoved, for det er noget for alle. Selvfølgelig skal man ikke, hvis man er anoretiker, gå på en faste. Der skal man være kritisk over for sig selv. Ikke? Altså, du skal have lidt at give af. Ja. Altså, og det har de fleste, så derfor vil man selvfølgelig, og gravide og sådan nogle ting. Men umiddelbart som sundhedsråd, der er det at faste, det er det, der sætter gang i alt. Jamen, det kan fikse enormt mange ting. Altså også mange Smerter, fysiske ting i kroppen. Ja. Der sidder helt sikkert en masse skeptikere derude med en masse forskellige spørgsmål, som vil sige til alle mulige andre, lad være med det passer ikke. Hvad kan vi sige til dem for at få dem motiveret til, at det gode liv i mit univers, det ligger der? Ja, altså man kan sige, hvis man faster bare i 12 timer, hvis vi starter der, lille bitte faste, jeg har ikke spist noget fra kl. 7 om aftenen til 7 næste morgen. Allerede der, så begynder der at ske nogle sundhedsforbedringer i kroppen. Fordøjelsen fra mund til bund tager jo cirka 8 timer, for hvis vi bare skal generalisere. For nogle kan det tage længere, for nogle kan det tage kortere. Men det vil sige, så har man 4 timer uden mad i kroppen, når man faster 12 timer. Og allerede der begynder der at ske nogle forandringer i forhold til, vores fordøjelse kan blive forbedret, og vores blodsukkerregulering kan allerede blive bedre, og mange har problemer med de to ting, bare altså i mini-udgave. Ikke? Lige så snart vi så faster flere timer derover, så bliver vores fordøjelse bliver endnu bedre, så nogle af mine klienter, som har dårlig fordøjelse, altså hvor de er oppustet, eller de kan ikke komme på toilettet, eller de render for tit derud, fordi de har tynd mave, eller de prutter meget, eller maven står ud om aftenen. Så nogle helt sådan, almindelige fordøjelsesproblemer, som mange har, kan blive fikset af, at man bare har pause hvert døgn, hvor man ikke spiser. Men det gør også en forskel selvfølgelig at tage flere dage i træk, hvor man ikke spiser. Men allerede ved 12 timer begynder der at ske noget. Forestil dig så, når du i 18 dage ikke har spist noget, så er der selvfølgelig mere reparation. Så gør det meget ved vores appetitregulering. Altså når man spiser hyppigt, så har man større appetit, end når man spiser sjældnere. Det vil sige, det at man faster indimellem kan gøre, at man ikke spiser, altså man simpelthen naturligt ikke har lyst til at spise så meget. Man regulerer det helt automatisk. Og nogen oplever, at deres lyst til søde sager forsvinder, når man faster. Og det kan man også få ud af de her daglige faster, og det kommer også for mange ved at tage de her længere faster. Altså inflammationsmængden i kroppen falder. Så vores immunforsvar får jo faktisk tid til, i stedet for at tage sig af mad, altså enhver bid, alt hvad du kommer ind igennem munden, bliver jo håndteret af vores immunforsvar, fordi det er fremmede legemer. Selvom det er noget, der skal være der, så skal immunforsvaret jo lige tjekke, må du komme ind? Ja, det må du godt. Eller. Og vores immunforsvar, når det er aktivt, så det danner jo inflammation. Så lige så snart det forsvinder, så skal immunforsvaret pludselig ikke tage sig af det. Og hvad gør inflammation? Så, når du siger, det fjerner inflammation, og jeg siger, hvad er inflammation? Hvad skulle det hjælpe mig? Når inflammationsmængden den bliver mindre, så bliver der for det første frigivet energi. Vores immunforsvar tager meget energi, det ved de fleste af os fra, når vi er syge. Så når vi så har meget inflammation, så bruger immunforsvaret mange kræfter på det. Så vi kan godt gå rundt i det daglige og ikke være syge, men have meget inflammation. Og så er det, vi er trætte. Vi bliver trætte om eftermiddagen, vi går sukkerkold om eftermiddagen, eller vi skal drikke meget kaffe for at komme igennem dagen. Og generelt bare føler os trætte på grund af inflammationen. Men det kan også give stivhed i ledene. Smerter i ledene, smerter i... Ja, i høj grad. Smerter og stivhed i ledene. Man kan ikke holde ud at stå op, der er forskellige ting, man ikke kan. Fordi de her immunkomplekser, de sætter sig jo der, hvor der er meget lille blodgennemstrømning, så i væv, altså for eksempel i vores sener, der kan man godt forestille sig, at der er mindre passage igennem, end man kan forestille sig i en muskel. Ikke? Så der sætter de her immunkomplekser sig lettere. Så sidder de jo i ledene. Det er derfor, man kan opleve... Jeg gætter på, at du kender det, men når man har siddet i lang tid, når man så rejser, så er man lige lidt stiv i kroppen. Nej, sådan har jeg det slet ikke. Den har du det aldrig. Okay, godt, pus din glorie. Godt. Men nogen har det så. Og når man så lige kommer op og kommer i gang, så har man ikke så ondt i ledene. Og det er fordi, så er blodgennemstrømningen større, så kommer immunkomplekserne ud af ledene. Vi kender det med ledene fra, når vi er syge. Så gør det ondt i ledene. Og det er fuldstændig det samme, der kan ske i det daglige. Så der er nogen, der jo går rundt og tager smertestillende, fordi de har for meget inflammation, som de kunne blive fri for, ved at bare holde lidt længere spisepause. Det har simpelthen ikke engang noget at gøre med, at man skal spise mindre. Det er der nogen, der tror. Faste, det er sult. Nej, faste, det handler bare om at have frihed fra mad. Og så kan man jo spise efterfølgende, og især hvis man ikke skal tabe, så skal man huske at spise nok. Så kan det simpelthen gøre, at vi bliver bedre til at fedtforbrænde. Og det er jo selvfølgelig smart, hvis vi gerne vil tabe os, men i høj grad, det er grund til, at vi gerne vil have en god fedtforbrænding, fordi det giver simpelthen meget mere jævn energi. Og når vi er gode til at fedtforbrænde, så har vi en mere fleksibel forbrænding. Det vil sige, at vi kan både bruge kulhydrater som energi, og vi kan også bruge fedt. Og det er smart, hvis man træner for eksempel. Hvis man er en af dem, der cykler langt eller løber langt, så er det så smart at have fleksibel forbrænding, i stedet for at man kun kan brænde kulhydrater. Det er som om, vi kommer i bedre forbindelse med, hvad
kroppen har brug for. Ikke? Ja, fordi din smagsløg, alle dine sanser bliver jo enormt forstærket, så altså, jeg har i hvert fald prøvet, at jeg mister lysten til sukker, fordi det smager meget anderledes, end når jeg er fedtet ind i det. Ja. Altså min hørelse, alle ting, mit syn, det forandrer sig. Der er nogle små nuancer, som bare bliver skarpere, når jeg faster. Det er simpelthen, når der er mindre inflammation i kroppen. Men smagsløgene er også, fordi de bliver lammet i det daglige. Så jeg tror, mange har prøvet det der med at børste tænderne, og så prøve at drikke noget bagefter af juice, eller så smager det mærkeligt, ikke? Det er fordi, det der almindelige tandpasta, det lammer vores smagsløg, og så smager andre ting dårligt, eller anderledes i hvert fald. Men når vi spiser meget sukker i det daglige, og drikker meget kaffe, faktisk, så lammer vi også vores smagsløg, ikke? Når du så pludselig ikke har det, mere, så kan smagsløgene jo faktisk smage nuancer i mad. Ja, enormt. Og så kan vi jo smage, at sund mad kan smage godt, hvor nogen synes jo, sund mad smager kedeligt, så jeg skal hen og have det, der er smagsfremmed i. Du får nogle ekstra nuancer med, som du pludselig tænker, gud, det har mere smag, end det plejer at have. Ja. Så det gør det jo også, og så bliver vi tiltrukket mere af det sunde. Altså, fordi at vi simpelthen der kommer simpelthen bare bedre signaler rundt i hele kroppen. Antennen, den fungerer bedre. Ja, det må man sige. Og så ved jeg, at når vi går ind i det 3. døgn, så sker der noget helt særligt. Hvis det er det, du spørger efter, som jeg tror, det sker faktisk allerede efter 16 timer, som er, at kroppen begynder at rydde op i sig selv. Der opstår den her autofagi. Altså over 48 timer, så er der fuld blus på autofagien, som det hedder. Så kan man sige, hvad er autofagi? Auto betyder selv. Fagi betyder spise. Det betyder, at vi spiser os selv. Det lyder utroligt makabert. Men det, der sker, det er, at der opstår nogle celler, der skal nedbrydes i kroppen. De bliver ligesom sprængt i små atomer, kan man sige. Og så kommer der ham der nede på genbrugspladsen. Han kommer forbi, og så siger han, hvad kan vi genbruge af de ting, der er her på genbrugspladsen, og hvad skal egentlig smides ud? Det våde pap, ud med det. Men der er de her ting herovre. De her mursten kan vi godt bruge. Og så at alle de her sprængninger er opstået, gør, at vi har en masse bestanddele, som vi kan bruge til at genopbygge kroppen med, og noget kan vi få sendt ud af kroppen. Og det vil sige, at vi får sådan en slags udrensning af det. Og det er det, der gør, at man siger, at faste og træning kan sådan forynge kroppen. Spørgsmålet er, om vi kan forynges, men vi bare kan ældes lidt mindre hurtigt. Men der opstår den her autofagi af det. Og det er jo kun, 10 år siden, man fandt ud af, at den proces faktisk findes i vores krop. Men den er så vigtig for at modstå sygdom, og for at mindske for hurtig ældning af kroppen. Det, der hedder ketose, er det det? Nej, fordi Nej. Det er det, der går i gang efter 3 døgn, cirka. Ja, det kommer an på, hvad man har spist, eller hvordan man spiser. Hvornår ketosen den træder i kraft. Ja. Ketose kommer vi i. Altså ketose er en tilstand, hvor vi omsætter ketonstoffer til energi. Leveren, den kan danne de her ketonstoffer. Det gør den bare ikke, hvis vi spiser meget hyppigt og får kulhydrater. Fordi hvis vi kun spiser lidt protein og meget fedt, som man gør, hvis man lever på en keto-diæt, så kan man jo godt være i ketose hele tiden, selvom man spiser. Behøver man ikke at faste for at komme i ketose. Men lad os sige, vi lever en helt almindelig dansk diæt med kulhydrater og sodavand og slik og lidt bøf indimellem. Så tager det, afhængig af hvad vi laver, hvad udgangspunktet var, hvor meget har vi spist, hvor meget bevæger vi os, så tager det fra 24 til 48 timer, måske op til 72 timer, at komme i den her ketose. Men den kommer sådan løbende. Så man vil se allerede efter 12 timer, hvor man ikke har spist noget, der er der flere ketonstoffer i blodet. Men man skal over en vis mængde, for man kalder det, at man er i ketose. Ikke? Men man kan se det allerede efter 12 timer. Og når vi begynder at bruge de stoffer, så er det, at nogle af vores hjerner fungerer bedre. Så det er derfor, vi kan blive mere klare i hjernen. Ja. Så i stedet for at køre på sukker i hjernen, så kører vi på de her ketonstoffer. Så op til 70% af hjernens energiforbrug kan komme fra ketonstoffer, og behøver ikke at komme fra glukose. Så der er jo nogen, der siger, at hjernen kører på 100% glukose. Ja, det kan den sagtens. Men hvis den får lov at køre på nogle ketonstoffer også, så er der nogle af os, den fungerer. Altså, så er der virkelig lys i pæren hos os. Jeg ved i hvert fald, at når jeg faster, så omkring 3 døgn, så begynder jeg at udskille en lugt. Ja. Og min kone er ikke i tvivl om det. Hun siger, at det lugter af trælim. Ja. Altså, og så ved jeg bare, så er kroppen der, hvor den virkelig arbejder. Så er der stor ketose. Ja, virkelig. Og der går det ved jeg ikke, 3-4 døgn, hvor det er meget voldsomt.
Ja, altså, helt og klart. så ligger det sådan en lille smule ned, men energien den fortsætter. Det er simpelthen fordi et af biprodukterne, eller hvad skal man sige, af udskillelsen eller af de her ketonstoffer, det er acetone, og det er så den, der kommer ud. Den lugter en lille smule forskellig hos os, men den er karakteristisk. Ja, så man kan genkende det, og man kan lugte det i tøjet og ud af munden. Og, Ja. Det er simpelthen, når vi er i gang med at bruge de der ketonstoffer. Og det er også sundt jo. Det er mega sundt. Ketonstoffer er jo antioxidanter for kroppen. Så antioxidanter er, hvis jeg skal forklare, hvad de gør, hvis man tager en avocado og lader den stå, så bliver den brun. Hvis man kommer citronsaft ovenpå, så bliver den ikke brun. Det, der sker der, det er sådan en oxidering af avocadoen, altså af fedtstofferne, der gør, at de harskner. Det sker jo også inde i vores krop. Derfor skal vi have antioxidanter. Og vi har der er forskellige antioxidanter, der skal forskellige opgaver inde i vores krop. Ketonstoffer, altså det, der opstår, når vi faster, det også virker antioxidantisk på os, så vi rådner mindre indeni, når vi faster. Og det er jo selvfølgelig med til at skabe mindre inflammation i kroppen, fordi hvad skal kroppen gøre, når der er dannet rådenskab inde i os, så er den jo nødt til at bruge energi på at få det ud af systemet. Det skal vi heller ikke bruge energi på, når vi faster. Så ketonstofferne er gode, og man skal altså huske, der kommer allerede lidt ved 12 timer, men når man skal i det, man kalder, altså definere som ketose, så skal det være et bestemt mængde ketonstoffer, og så stinker man i starten. Altså når vi er presset, stresset, så forsøger kroppen jo at sætte alarmberedskab i gang i kroppen, og det er jo med til at gøre os stærkere. Så derfor, at ubehag, vi kan kalde det stress, eller vi kan også bare kalde det ubehag, er med til at gøre os stærkere. Så man kalder det hormese. Man kalder det fysisk hormese. Svarende til, at vi træner, så bliver vi... Det er jo en stress for kroppen, vi nedbryder den. Det er ubehageligt. Og så bliver vi stærkere bagefter. Ikke? Der er fasten også med til at gøre os stærkere efterfølgende. Vi skal jo ikke faste ud over sultegrænsen, vel? Men så længe vi holder os derindenfor, så bliver vi stærkere af fasten. Og det kalder man hormese. Så hvis nu, at vi siger, at der sidder en masse mennesker herude, hvad kan vi anbefale dem? Kan vi anbefale dem at faste? Hvis jeg anbefaler noget til nogen, så er det som regel, fordi de har spurgt om, hvad kan jeg gøre ved det her problem? Ikke? Så kan man sige, hvis man har svært ved at styre, hvor meget man spiser, for eksempel. Hvis man godt kunne tænke sig at være bedre til at styre det, hvis man tit har energifald, hvis man mangler energi, hvis man har ondt i sin led, hvis man har dårlig fordøjelse, så er faste jo bare så let et redskab at bruge til det. Men man skal jo som regel være motiveret for, altså have et eller andet, man godt vil fikse, for at man gider at gøre noget. Ikke? Altså hvis folk ikke fik noget ud at træne, så gik de jo ikke i gang med at træne, fordi de fik at vide, det var sundt. Vel? Så man skal gerne have lyst til at flytte sig fra et sted til et andet. Der er faktisk næsten ikke noget, hvor faste ikke virker godt på. Jeg ved i hvert fald med mig selv, at lige meget hvor du står henne i dit liv, lige meget hvad du står med, så er faste det en nulstilling. Det er egentlig et råd til alt, hvad der foregår i dit liv. Om det er usunde tanker, usunde følelser, et eller andet. Du har en mulighed for at rengøre dig selv. Og det er bare, det er magisk, og når man nu alligevel er pisse ondt ved sig selv, og man spiser slik og chokolade hver dag, så prøv at være ondt den anden vej også. Ja. Og så oplever, at det er måske den bedste gerning, du kan give dig selv. Ja, så det er jo nemt. Altså det er jo ikke, det er fordi, man kan sige, så skal jeg spise specielt, når jeg... Nej, du skal bare sige nej tak. Ikke? Så derfor er det jo nemt at gøre det, ikke? Ja. Eller nemt og nemt. Det er i hvert fald simpelt. Men jeg ved, at du har også lavet en bog om faste. Hvad hedder den? Den hedder Faste derfor og sådan. Okay. Den tager udgangspunkt i at lære os, hvordan træner vi os op til at faste i 24 timer. For jeg tror jo på, at de fleste skal træne sig op til at kunne det, for at kroppen ligesom kan følge med. Nøjagtigt ligesom, det er derfor, jeg bruger træningsanalogien. Man skal træne sig op til det, så det er det, den handler om. Men det er et skidegodt sted at starte, og der står jo alt om, hvad faste gør af gavnligheder i kroppen. Der sidder en masse mennesker derude, som ikke kan finde ud af at komme i gang, som mangler de første skridt. Altså hvis nu man siger, okay, birgittenyman.dk, hvad er det, du kan give mig? Jeg sidder her, jeg er faktisk lidt vild i livet, jeg kan bare se, at jeg vejer sgu lidt for meget, min energi den er lidt for dårlig, jeg står i virkeligheden et sted i mit liv, hvor jeg ikke rigtig gider at stå. Hvorfor skulle du kunne hjælpe mig? Jeg kan hjælpe på 2 spor, kan man sige. Jeg har det ene, hvor vi laver træningen, altså hvor man konkret har træningen, man kan lave sammen med mig. Jeg tilpasser min undervisning til dem, der er med. Selvom der er mange, så underviser jeg jo forskellige lag.
Det er jo en metode, man udvikler, når man arbejder med mange mennesker på en gang. Hvordan serverer man for dem? Så jeg underviser i mange lag. Det er selve træningen. Jeg laver sådan nogle træningsforløb, hvor vi siger start her og slut her. Hvis du godt vil være stærk, tag det her forløb. Hvis du godt vil være all-round, gå med kroppen, så kan du tage det her forløb. Så jeg har sådan nogle 8-10 ugers forløb, hvor vi, som sagt, hvor der er progression i træningen. Det er jo også det, der er problemet for rigtig mange. De synes ikke, de får resultater af træningen. Det er fordi, de laver det samme hele tiden. De går på det samme hold mandag kl. 16, hvor instruktøren er nødt til at tage hensyn til, at der var nogen, der ikke var der sidst, og der er nogen, der aldrig har været der før. Og det er enormt svært for de instruktører, der står rundt. Her progression fremad. Det er det ene spor. Så har jeg det andet spor, hvor jeg arbejder med vægttab. Og træning selvfølgelig, fordi træning er et godt redskab til, når man gerne vil slanke sig. Ikke af den åbenlyse årsag, men fordi det gør, at vi har lettere ved at spise sundt. Og vi får mere energi og mere lys i pæren og sover bedre, og når vi gør det, så er det simpelthen nemmere at sige nej tak til fristelser. Og hvor jeg selvfølgelig også arbejder meget med kost, men i høj grad, altså det bruger jeg meget lidt tid på at forklare, sådan her er det godt at spise. Og så bruger jeg utrolig meget tid på at tale om, hvordan vi får ændret de mønstre, vi har, vores tankemønstre. Altså den måde, vi tænker, er jo... Altså, nogen siger, jeg ved ikke, hvordan de har målt det, men 95% af vores tanker i dag, det var de samme, vi havde i går. Og det dur ikke, hvis jeg var tyk og træt af min krop i går, og jeg vil godt have en ny krop fremadrettet, så skal jeg have byttet nogle af de tanker ud, ikke fra den ene dag til den anden, men jeg skal jo have ændret mit mindset, som det er så populært at sige. Ikke? Så det arbejder vi selvfølgelig enormt meget med. Hvordan er det, man kan bedre forstå sig selv? Hvordan kan man lade være med at slå sig selv så meget oven i hovedet? Fordi al forskning viser, at når vi godt vil skabe forandringer for os, så er det nødt til at være drevet af noget positivt. Jeg ved godt, vi kan være drevet af at ville væk fra noget, men i længden, der er det, vi er nødt til at være drevet af, at vi godt vil hen til noget. Der skal være en grund til, at vi gør det. Jeg er nødt til at få noget bedre ved at gøre det. Altså, jeg er nødt til at få noget bedre ud af at sige nej til en kage, og sige ja til træning. Jeg skal have noget bedre ud af det. Altså, prisen for det må være 10 kroner, og jeg skal have for 20 kroner værdi tilbage, ellers så gør vi det simpelthen ikke. Det er jo derfor, at nogen de kan have spist mindre i 3 dage, og så går de på vægten, og så er de ikke tabt, og så har de sådan, det gider jeg ikke. Så er det lige meget. Så gider jeg ikke. Fordi vi synes så prisen, den var for høj. Ikke? Og der prøver jeg ligesom hele tiden at få lært dem, jeg arbejder med, hvordan tager vi mindre fra os, end vi får, så vi gider at blive ved. Ikke? Og der starter vi jo vidt forskellige steder. Vi starter jo, altså, det er vidt forskelligt, hvor langt folk er i den der proces, ikke? Og det skal jeg jo prøve at finde ud af med den enkelte, og det gør jeg på min slankeforløb. Der har jeg jo individuel vejledning med dem. Jeg kalder det slankeforløb, jeg skal have fundet bedre udtryk, men jeg kan sige, det at blive sund, det sælger ikke rigtigt. Slank sælger. Der har vi også et målbart produkt, ikke? Så kan jeg jo så hjernevaske folk, når jeg har fået dem ind i min lille sekt. Men vi bruger enormt meget tid på at prøve at få det til at falde på plads. Hvordan siger jeg nej til den kage? Fordi i store træk ved folk godt, hvad de gør for meget af, og hvad de gør for lidt af. Ikke? Men de kan ikke gøre det. Det er så svært at sige nej til kage, og sige ja til træning i stedet for. Ikke? Eller sige nej til anden portion, og så giver vi op alt for tidligt. Alt for mange giver op, så de aldrig får resultatet. Og så når man jo ikke hen, hvor man ikke kan undvære det. For det virker så heldigt, når jeg sidder og siger, jeg træner jo hver dag. Jeg er ikke anderledes end andre. Jeg har bare fået nogle strategier, der tager mig derhen, hvor jeg gerne vil. Birgitte, hvad er medgang for dig? Jeg tror, medgang for mig er at føle mig ustoppelig. Jeg har sådan en følelse, når jeg står op om morgenen, så tænker jeg, I kan bare kaste det, der kommer i dag på mig, fordi jeg skal nok klare det hele. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke tror, der kan komme store, voldsomme ting, men jeg har sådan en fornemmelse rigtig tit, hvor jeg tænker, jeg tror, jeg kan klare hvad som helst. Jeg kan tage hvilken som helst konflikt, hvilken som helst problem, hvilken som helst optur eller nedtur. Den føler jeg står her og tænker, det kan jeg. Sådan føler jeg det. Og så kan det godt være, at jeg ikke kan, men det er jeg i princippet ligeglad med. Jeg føler den der. Og for mig, der føles det som om, det er sgu medgang i mit liv, at jeg står der og kan, eller jeg føler mig på en eller anden måde usårlig, når jeg er der. Men det synes jeg, der har taget noget tid at nå dertil. Men jeg kan da sige, faste, det har der hjulpet på at komme dertil, helt klart. Og så er det styrketræning. Så noget af det, vi har talt om i dag, det er med til at afgøre følelsen af medgang. Ja, for mig helt afgørende. Så for at få medgang i livet, der er man også nødt til at tage nogle aktive valg. Ja, og det gode er jo, at det er jo godt. Det er jo ikke sådan, at det er lidelse. Det er jo kun godt. Men nogle gange skal man jo lige... Ja. Og så vil jeg slutte af med at sige, at alle har brug for medgang.
Så til alle jer derude, der har lyst til at komme i god form, og lyst til at lære faste, og lyst til at lære lidt om deres mindset, så kan I gå ind på birgittenyman.dk. Og jeg kan kun sige, at Birgitte er en af mine favoritter, så hvis du ønsker at få lidt mere ud af livet, så er det i hvert fald ikke den forkerte vej at gå. Og ellers så er det bare at lytte med her, og en eller anden dag, så starter jeg op på en 18-dages faste, og du er velkommen.